godt. Nu går vi i gang med næste forsøg. I de to første glas her til venstre, der har jeg allerede puttet hexan i. I den her derimod, der er hex 1-1 i, i stedet for. Jeg prøvede at skrive det med tusch. Det er ikke så tydeligt på videoen, jeg er bange for, men det står hexan, hexan og hexan. Nu prøver vi så noget. Her kan I se brun vand, der jo stinker forfærdeligt. Nu tager vi cirka og putter, nu skal vi sige, cirka 1 ml i hver. Først her. Her. Og her. Godt. Noter, hvordan I synes umiddelbart, at det ser ud. Jeg kan lige løfte en lille smule op, hvis I ser efter. Nu tager vi hver af dem og ryster. Jeg løfter lige op, og så kan I prøve at se igen, hvordan det ser ud nu. Det var den første del af forsøget. Nu tager jeg så den ene af vores hexanrør og putter ned i et lille mørkekammer. Det vil jeg gøre med den ene her. Den rører ned i et mørkekammer. Og den anden, den putter jeg så i foran noget ultraviolet lys. Og så ser jeg, hvad der sker om 15 minutter. Så er tiden ved at være gået, og den ene hexanrøren, den er hele tiden stået og blevet belyst af en UV-lampe her. Så jeg tror, vi kan tillade os nu. Vi slukker UV-lampen. Så prøver vi lige at se, hvordan forskel og sporer. Her kan I se, det er den her, der er blevet belyst. Til højre kan I se, den der er blevet belyst med en UV-lampe. Og til venstre kan I se, den der ikke er. Der er umiddelbart en forskel at spore, kunne det se ud til. Store spørgsmål er, hvorfor?